Det er som om, at tiden står stille. Det er som om, jeg ikke er mig selv inderst inde. Det er et skjold smedet af barndoms naivitet, måske for at beskytte mit sind. Jeg er skør. Jeg fortjener det. Det er som om, at jeg hører en stemme i mit hoved, der fortæller mig, hold mund og tag imod det. Når han er, så er der kun stilhed.